Ja, så vil jeg være der. Goddag til dem, der allerede er kommet til dette andet seminar i PCB-interessentnetværket. Er jeg meget højt på den her højtaler? Nå, her er det der råber nok. Mit navn er Niels-Jørgen Aagaard. Jeg er forskningschef for byggeri og sundhed på SBI. Det omfatter byggeteknik, byggeproces og indeklima. Og det vi samler om i dag ligger inden for rammen af det. Vi har eftermiddagen sammen som vi har planeret det fra 1 til 4:30. Og et temmelig stramt program, kan man roligt sige. Lidt praktisk. Der ligger nogle steder på bordet sådan en lille seddel, hvor der står et trådløs internetopkobling. I kan hægte jer på, hvis I har brug for det undervejs. Jeg skal undlade at sige den højt her, men det trådløse internet hedder AAU. One Day. Vi optager også vores oplevelser i dag på video, som I ser derovre, med henblik på at streame det til... Nej, vi streamer det ikke. Vi lægger det på YouTube. Det gjorde vi også ved det første seminar i netværket her. Og det er der flere grunde til. Dels fordi, så kan vi jo komme tilbage til det, hvis der er noget, vi ikke hørt ordentligt efter på. Men også fordi vi især i Grønland har en vis interesse for at følge med i, hvad der foregår af erfaring og viden på PCB-området. Og de har så mulighed for, hvilken undervejs eller efterfølgende, at følge med. Dagens program ligger foran jer. Vi har nogle småjusteringer. Det kommer jeg tilbage til. Jeg vil være ordstyrer i dag og prøve at holde indeksholderen sådan lidt skarpt på dagsordenen. Et ret stramt program med, tror jeg, noget, der ligner 10-12 indlæg. Baggrunden for dette interessentnetværk, den korte opresumering af det, er jo, at vi er startet et større initiativ som et projekt med titlen Afhjælpning af sundhedsmæssigt utilfredsstillende PCB-koncentrationer i indeluften. Og det er et 4-årigt projekt, hvis status jeg nok skal lige komme tilbage til, men som er, for så vidt angår forskningsdelen, finansieret af Realdania, mens formidlingsdelen er medfinansieret af Erhvervs- og Byggestyrelsen, som det hed før. Nu hedder det Energistyrelsen, og så Dansk Byggeri og Dansk Byggefonden. Og der har vi så lovet og foreslået, at det var en god idé at fortælle om, hvad vi får samlet sammen. Ikke først, når vi er færdige i rapporter, men gerne undervejs i for eksempel og blandt andet den her form. Ganske kort lidt om det projekt, jeg lige omtaler, som har en 4-årig løbetid. Vi startede i det tidlige efterår 2011, så vi er kommet i gang, må man sige. Og i stor træk kan jeg rapportere, at vi følger planen med nogle forskydninger lidt her og der. Det er især på undskyld, hvad blev der sagt? Nå, det var ikke til mig. Så ser I en kvartalsoversigt her, og jeg har sat en rød streg, hvor vi er, sådan i rundtal. Nogle enkelte ting er vi lidt bagud med, og noget er vi lidt foran med. Vi har grundlæggende noget planlægning, administration og litteraturgennemgang. Det er vel overstået. Der er nogle laboratorieforsøg, feltundersøgelser og analyser. Det er i gang og under afslutning. Så skal vi udgive en anvisning. Det bliver nok til 2. Den kommer jeg også lidt tilbage til. For at få den viden ud af arbejdet, som måtte være samlet op i de første og indledende arbejder. Men vi er ikke færdige med det. Vi tager en tur mere i karusel, så at sige, og samler mere op af erfaringer, især fra konkrete PCB-renoveringsprojekter, og indarbejder det i en forbedret anvisning 1-2 år efter da. Inden for rammerne af det projekt har vi også i gang sat et Ph.D.-studie, Effective Removal of PCB in Buildings, hvor Nadia Lyng er Ph.D.-student, og hun vil også komme på podiet og fortælle mere om det, hun arbejder med. Jeg lovede kort nogle flere bemærkninger om SBI-anvisninger, uden at jeg dog skal tage ordet ud af munden på seniorforsker Helle Vibeke Andersen, som står på programmet for at fortælle jer mere indgående om, hvad der indgår og hvad der ikke indgår i det, vi er i stand til at udgive nu. Men det er grundlæggende 2 anvisninger. En om undersøgelser og måling, og en om afhjælpning. De kommer som alle SBI-anvisninger i flere former, selvom det er samme tekst. En trykt form, som mange kender, næsten er vokset op med. PCB-anvisninger om det ene og det andet. Og nu altså også, er vi tæt på at kunne sige, PCB-anvisninger, eller anvisninger om PCB i bygninger. Så kommer de som digitale e-bøger, der kan downloades mod et lille gebyr.
Og så endelig kan man købe sig adgang til hypermedieret form på anvisninger.dk, hvor alle SB's øvrige digitaliserede anvisninger ligger. Ja, det var hvad jeg lige ville sige om det. Det var lidt reklame i virkeligheden. Vi har en projekthjemmeside under SBI.dk, der ganske enkelt hedder PCB. Den kunne I jo besøge. Det tror jeg, mange af jer har gjort. Man kan tilmelde sig netværket der, og sådan komme på vores mailingliste, om I vil. Jeg har lige fået oplyst, at det er vel godt 130 stykker, der har gjort det indtil nu, og 80 har tilmeldt sig dagen i dag. Så mange har fundet vej til det. I kan også finde andre informationer, samt link til YouTube-optagelsen af i dag. Og så vil jeg bare lige sige ganske kort, inden vi sætter gang i det formelle program, lidt om PCB og det der djævelskab i forhold til renovering i det hele taget. Fordi man kan jo sige, at PCB-afhjælpning, hvad er det her? Det kan selvfølgelig være tiltag for nedbringelse af eksponering for bygningsbrugerne, men det kan jo også være en egentlig, hvad vi vil kalde PCB-renovering, altså det at komme af med det. Og det kan vi ikke afvise i det givne tilfælde. Det kan være ret betydeligt bygningsmæssigt indgreb, både byggeteknisk og økonomisk. Og der er jo en lang række andre forhold, som med forskellige intensitet presser sig på, har gjort det i en årrække, sikkert også vil gøre det i en årrække fremover. I kender overskrifterne. Det kan være problemer med fugt i huse, det kan være et for stort energiforbrug i forhold til, hvad vi ønsker i dag. Det kan være nedslidte bygninger, manglende vedligehold, opgraderinger til moderne standard, eller radonindtrængning fra grunden, asbest i byggematerialer, og vi kunne blive ved. Der er jo hurtigt en håndfuld eller to af sådanne anledninger til at foretage et væsentligt bygningsmæssigt indgreb. De bygninger, som er interessante i forhold til PCB, ved vi jo at bygge der fra 50'erne til 1977, og sådan et hurtigt overslag ifølge Statistikbanken siger, at der ligger 250 millioner kvadratmeter i den periode, som stadigvæk står. Det er dog en betydelig del, cirka en tredjedel af bygningsmassen, der har nået at overleve til i dag. Og for den ved vi jo så ikke, og det håber vi at få lidt mere videre på i dag og senere, når der rapporteres om resultaterne af den igangværende kortlægning af PCB-forekomster i danske bygninger, som Energistyrelsen har iværksat. Man kan sige, at det vil jo være hensigtsmæssigt, hvis det at komme af med sådan noget djævelskab kunne slås sammen med andre tiltag, både for bygningsejerne, men også for dem, der så siden skal betale bygningsbrugerne, som jo ikke altid er bygningsejerne. Ja, nogle steder kan det jo ligefrem lede til nedrivning, når man lægger alle disse, hvad skal jeg kalde det, shortcomings sammen. Selvom det jo nok er sjældent, vi ser PCB-forekomst som i sig selv værende anledning til et så drastisk indgreb. Og det var bare lige nogle bemærkninger om forholdet mellem det at komme af med PCB og så de andre ting, der er på dagsordenen for tiden. Så har jeg lige sådan en kort, bare så vi lige kan se, hvad er det egentlig, vi skal igennem i dag. Vi har delt programmet op i 3 halvleje, fordi jeg simpelthen ikke kunne have det på en slide, så I kunne læse det, og det giver 2 pauser. Og den første time her, når jeg er færdig med at snakke her, og det er jeg ganske snart, så vil Marie Frederiksen sige noget om forhold af betydning for PCB-eksponeringen i farve midtpunkt. Niels Ebbehøj om PCB fra bolig til beboernes blod. Og Lars vil slutte den halvleg af, Lars Gundersen, med et indlæg om indtrængning af PCB i bygningsdele. Det kan være den primære, sekundære og tertiære forurening. Og I vil bemærke i forhold til det omdelte program, at Ellen Bøgter Petersen, Bispebjerg Hospital, er faldet ud, og det giver anledning til nogle forskubelser i programmet, så minuttallene i det, I har fået, den prøver jeg sådan at fordele lidt. Det bliver ikke helt matematisk præcist, som I har fået det. Vi får lidt mere tid i pausen, og vi får lidt mere tid til sidst. Så er der en anden halvleg, hvor jeg omtalte Nadia Løn, Ph.D.-studerende nu, er på banen med et indlæg om PCB og ventilation. Erik Krog Lauritsen fra NIAS DMX vil sige lidt om PCB i renoverede og nedrevne bygninger. Og Maj-Britt Langeland Grundtvig om kortlægning af PCB i bygningerne. Og det var det, jeg lige fik antydet også lidt tidligere. Og så slutter vi af med en tredje halvleg, som bringer os den sidste time frem mod 16:30. Og der har vi sådan 3 hurtige indlæg om praktiske erfaringer med afhjælpning, renovering af indvendige overflader med PCB, Kim Østergaard fra J. Jensen, vandskuring og andre muligheder. Hvad der så kan ligge i det, det er jo lidt spændende. Fra Rikard Christensen Kingo, og så sandblæsning og fræsning Peter Kongsted Tjernik. Og så vil Claus Lundsgaard fra SBMI sige noget om PCB i farve midtpunkt før og efter.
Lad os håbe, det bliver bedre efter. Og vi heldigvis, Vibeke Andersen, hvis jeg lige stiller jer udsigt, sige noget om de PCB-anvisninger, jeg reklamerede lidt for før, om renovering af bygninger med PCB. Og endelig vil Lars Gunnarsen fra huset her slutte dagen af med perspektivering og afslutning. Og det er sådan set det, jeg vil trætte jer med i min indledning her. Og så er det, hvis jeg nu skal starte med at holde rede på dagsordenen, Marie.